Og det handler meget om ham nu, hva'? Puha. Det skal vi lige klippe lidt i. Der er rigtig meget om ham her. Han får alt for meget. Han bliver helt høj, det tror jeg. Jeg hedder Bajiba. Jeg har lavet nummeret Hit and Run. Inspirationen til Hit and Run bunder i en relation, jeg havde til en fyr. Og det var ret meget i starten af relationen, at jeg skrev Hit and Run. Men jeg vidste ligesom bare, hvordan det blev, når personen ringer der klokken 3 om natten. Og han ringer til mig og sådan, er interesseret i mig og siger alle de gode ting. Men så bliver det ligesom morgen, og så er det som om, at ansvaret og realiteterne rammer den her person, som har kørt med 280 km i timen. Og så er han bare lidt sådan, det her er for meget. Ej, jeg tager en afvej, en detour. Så står der ligesom bare et vrag af en bil tilbage, og nogen, der skal betale regningerne, eller nogen, der skal være i de her følelser. Mig, der skal være i de følelser af, ikke at føle sig god nok og forladt. Og sådan helt ærligt, hvorfor? Do you feel it, boy? Do you feel it? Do you just play it safe? Is this a game for you? I'm a feeling spine. When you call me late, just to hit and run. Jeg startede med at lave musik, da jeg var 10 eller 11. Jeg begyndte at skrive, fordi jeg havde behov for en måde at komme ud med alle de tanker, jeg havde på mit hoved og de følelser, jeg havde. Fordi at min far aldrig rigtig sådan har været inde i billedet. Hele den konflikt har altid ligget meget dybt i mig. Og min mor fandt så en ny mand og glemte måske lidt mig. Så jeg var meget alene og meget overladt til mig selv. Det er jo rart at sådan skulle være hos venners forældre, fordi man ikke kan være derhjemme. Det er vildt ubehageligt. Altså, så bliver det sådan nogle ting. Altså, hvorfor min mor og far ikke lide mig på grund af det? Eller sådan. Så kan der heller ikke nogen andre, der kan. Og sådan, i overført betydning er det jo også de ting, jeg skriver om i dag. Og så er det puttet en eller anden en fuckboy-fyr på, som der også har været dum eller et eller andet. Men det handler om det der med ikke at føle sig god nok. Og sådan angsten over, at nogen, som jo rent faktisk betyder rigtig meget for en, lover noget, de ikke kan holde. Og sådan det der med, så siger de det igen, og så tænker man den der gang, ej, okay, nu mener de det, nu er det altså anderledes. Og så er det bare ikke. Det er så hårdt, fordi en ting er, at man er sur på personen, men man er fandme også sur på sig selv. Sådan, hvorfor hoppede jeg på den en gang til? Og så skulle man nok have fattet det, da han ikke skrev 3 uger efter, eller da han svarede surt, eller ikke var interesseret, eller snakkede med en anden pige, eller sådan whatever. Det gjorde jeg bare ikke. Nu er det slut. Det er fint. Jeg har det faktisk rigtig godt med det. Det skulle være sket for lang tid siden. Så havde vi jo ikke haft det i sangen. Det man hører, er man selv. P3.